What does the fox say? Nu laver jeg dobbelt touch her, mate. Aha. Ej, jeg har ikke nok fucking boost. Oh, du var der! Hvor er det sygt! Kæft, hvor er det sygt! Sådan. Du var lige så snart, du... et mit fejlede. Jeg kan godt se, du var ikke, kommer ikke særlig højt op. Bare Millennium Falcon, der bare struck.